Ja, endelig med på Love the Christians video, hey! Ha! I wanna know if you'll be my girl. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC kanalen, hvor vi i dag skal lave en 7 sekunders challenge. Med fucking meget tip. Ja. Jeg er en mongol, du. Nej, du er bare mongol. Jamen det går også med ud på, at vi har fundet en app, hvor vi får nogle udfordringer. Ja, right. Som vi har 7 sekunder til at udføre. Hvis vi så fejler, så må det modsatte hold, vi kører i teams nemlig, de må tabe noget på modstanderens ansigt. Eller andre kropsdele. Eller, ja, så man til det. Jo. Lad os starte med den her, lol. Du er grim. Nej. Vi er team Jan. Team... Så er vi team Morten og Peter. Team Jan har 7 sekunder til at synge en af Rihannas sange fra nu. Under my umbrella, ella, ella, eh, eh, eh. Under my umbrella, ella, ella, woo! I har 20 sekunder til at løbe 5 meter. Go! Sådan alt i alt, så vil jeg sige, der blev ikke løbet ret meget. Nej. Der blev sprunget. Jeg lavede sgu da det der Sonic Dash. Der blev sprunget, og der blev hoppet, og der blev kravlet. Men blev der løbt. Jeg løb. Kan de have den? Altså, hvis der er stille og overleve ud, det er Morten og Peter. I får den her gang. Yeah. Men det er også kun fordi, vi er søde ved jer. Ej, den er nem, den her. I har 7 sekunder til at smile fra nu. Jeg har jo ikke kendt nu. Du skulle ikke smile. Du kunne også. Jeg er down syndrom, men jeg kan ikke selv gøre for det. Kan du klare, Christian? I har 7 sekunder til at klappe med jeres fødder. Hvad? Klap? Ja. Var det ikke bare én gang? Jo. Nå, okay. Ja. Yeah. I har 7 sekunder til at nævne 4 byer, der starter med L fra nu. London. Jeg troede også, at du skulle tape dem. Ups. Det er lige, at du nåede ind i en væg fra siden. Prøv lige. Oh my god. Jeg har ikke fået den af. Det er bare Chris Brown, bare stukket ham ind. I har 7 sekunder til at nævne 3 irriterende dyr. Go! En myre. Myg. Myg, ja. Fluer. Ja. Tissemand. Jeg synes, jeg skal løbe. De er fucking irriterende, når de nakker mine børn. Det var et træls igennem en længere periode. I har 7 sekunder til at nævne 3 ting, der er gule fra nu. Tis, citroner, mælkebøtter. Jeg sad også og tænkte, hvorfor tager I ikke tape? Ja. I har 7 sekunder til at lave en lyd som en lille dinosaur. Er det en zombie? Jeg vil sige, at Christians var god, men Gullestem var rigtig dårlig. Så går det også ud over dig. Ej, puha, føj. Jeg ved ikke, hvad jeg er den. Man skal bare ikke ned i skægget. Jeg kan huske, hvad der skete sidste gang, jeg fik tape i skægget. Jamen, jo mere jeg tager tapen af, jo mere går hatten over mit hoved. Ja, og jo mere jeg tager hatten af, så går tapen tilbage igen. Vi har 7 sekunder til at sige formation baglæns fra nu. Det kan jeg fandme ikke. Hvis vi nu tager hunden, så kan den lille bilder hænge. Ej! Det har jeg allerede rørt det. Den klemmer min dobbelthage. Og fuck, jeg lige bare kvæle ham. I skal... Kom med det. Fuck! I har 7 sekunder til at lave... Altså name... What? I har 7 sekunder til at navngive 3 irriterende lyde. Start. Det er mongolen, og det der det er den lille brud, og det er myggelyden. Myggelyden, okay. Brutter, de er bare sjove. Det synes vi, når det er lige, fordi de lugter af ældre. Ja, det er ikke noget med lyden at gøre. Lyden er ikke irriterende. Det er en fail. Det var sådan op i øjet på. Jeg kan bare mærke, at når jeg tager det her tape af, så ryger der sådan en halvdel af mit hår. They call you Kristen. Kristen? De har 7 sekunder til at synge en sang omkring hav. Start. Jeg kan lide vandet. Vandet er så koldt og varmt. Men det der, det kunne lige så godt være om en pool. Ja. Ja, eller en svømmehal. Men det kan også være havet. Hvad siger du, Christian? Altså, jeg... altså, jeg er enig med meget.
Det kunne godt være. Fuck sake! Damn. Det er et yndigt land. Det står med brede bøge. Au, for satan i fede fuck, mand. Hvad lavede du? Hvad jeg lavede? Hvad lavede du? Jeg stak den her lige i øjet på mig. Det er jo helt stoppet med folk. Det er utroligt meget tæppe, skal jeg om halsen. Nå ja, men altså, hvis du begynder at føle dig lidt sløv, så siger jeg... Au! Okay, jeg kigger til siden, så snart. Jamen, I har 7 sekunder til at fortælle en joke. Og hvis ikke vi griner, så får I det. Jeg er jo ikke sjov. Kan du ikke en bange bange på, Joe? Bange bange på? Hvem der? Det er glemt. Fuck. Øj, det var skriner! Hallo, han griner. Jamen, vi skal begge to grine. Ja, grine, jeg måske. Der er der vingummi fra i går, ikke? Ej! Nej. Ej, det føles klamt! Den matcher faktisk. Jeg beskytter mit barn. Jeg beskytter min baby. Jeg ved virkelig ikke, vi skal bruge armen næste gang. Beskriv et snefnuk, uden at bruge ordet sne eller fnuk fra nu. Det er sådan en krystalformet formet ud, ligesom en stjerne. Og så falder det ned og er mega koldt. Og så når der er meget, så kan det lave kæmpe... Okay, den er godkendt. I har 7 sekunder til at vælge en position, og så skal I danse uden at skifte position. Go! Ja. Okay. Jeg kan ikke kigge bagud. Han står bare stille. Oh. Jeg synes, vi skal være søde ved dem nu, fordi prøv lige at se på dem. Hvor ser de ynkelige ud? Har du set mig? Jeg har 7 sekunder til at tælle fra 20 til 0 fra nu. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Goddamn. I har 7 sekunder til ikke at bevæge jer. Yes. Åh, jeg var tæt på. Christian? Fuck, jeg er god. Hvordan forklarer man det der til lægen? Jeg var meget fuld i går. I har 7 sekunder til at hoppe og skrige. Det er mig, der skriger nu. Det er mig, der skriger! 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 Christian, ja. Hvem var det, der skreg? Nå, jeg ikke råbte jo. Ah. I får pointen. I har 7 sekunder. Jeg har 7 sekunder til at sige jeres 3 yndlingsfilm fra nu. Dark Knight. Fuck. The Last Jedi. Vi Rain Man. Fuck. Nå gulde, det nåede vi så med, ikke? Den klarer de fandme not. Jamen jeg var trukket ned herovre. Vi tager lige og taper bordet fast til Christian. What? Når jeg skal med bussen i morgen, så står jeg bare med et tog ind i bussen. Står du med et tog inde i bussen? Nej, jeg står med et tog. Åh, det er T. Ja, så kan du lukke det. Åh, han er gud ham her. Det klør min næse, jeg kan ikke komme til. Nå, nu er det vores tur til. Jeg kan ikke fucking kigge ned. Jeg har 7 sekunder til at nævne alle de smage, et menneske kan smage fra nu. Sur, sød, salt og umami. Hvad hedder det? Umami? Umami. Så mangler vi 3. Guld. John. John. Hitler. Guld, John. Hitler. Okay, Christian, jeg tænker næsten, kunne det ikke være sjovt at tape dem sammen? Nej. Det er ikke lige panderne inde mod hinanden. Nej. Okay, Christian, vi gør det her. Hva? I er blevet med autisme nu. I har 7 sekunder til at danse som Marilyn Monroe. Go, da! Jeg ved ikke engang, hvem det er. Dude, ved du ikke, hvem man er? Ikke, men hvordan danser piger, ikke? Hun danser i hvert fald ikke sådan, da. Christian, I er med, og vi danser forskelligt. Så kan vi ikke have vundet. Nej, det er rigtigt. Nej, jeg bøvsede skoen. Fuck, den lugter. Fysisk kontakt. Ej, Christian. I har 7 sekunder til at lade som om, I er hamstre fra nu. Er det ikke mere hunde, det der? Jeg sidder og tænker på en kanin. Hvornår fuck er hunden begyndt at sige? Hamster, de laver ikke andet end at æde. Altså, jeg havde en hamster, der åd sine børn engang. Nemlig! I har 7 sekunder til at lade som om, at I er en DJ fra en fest, som laver ko-musik. Muuu! How the fuck is that cow music? den der, det var fair nok. Jeg ville ikke stå sådan... Der havde der ko-klokken med. Så lyder en ko-klokke. Nu snart. Ja, og hvordan skulle jeg kunne lave den? Okay, jeg har en idé.
fuck. Sid meget, meget stille. I har 7 sekunder til at nævne 3 Taylor Swift-sange. I knew you were trouble. Gorgeous. Fuck. Nu forgav jeg de to. Fuck! Jeg kunne ikke huske den sidste. Jeg kender ingen sange. Ja. Jeg tænker mig. Jo, men det er for sent. Jamen, vi er nødt til at gå samlet lige. Jeg har 4 fingre. Jeg er din brud. Jeg kan absolut se jack shit lige nu. Jeg ligner mig en eller anden fra en galens. Jeg ligner sin bams med. På 7 sekunder skal I lave en liste med 5 navne, der starter med bogstavet M. Go! Martin, Morten, Mogens, Mikkel, Mathias. Ja, I fik den! Ja! Hey, den er også færdig, du. Vandt! Gjorde I? Og vi gav jer endda et ekstra point. Så må vi pille tapet af nu. Åh, man kan bare se min hud, den jeg kan ikke se noget. Jeg får lige lov at hejle lidt herovre. Åh! Fuck shit! Christian, vi er altid kører fast i vores arme! Oh shit! Er I klar? Er I klar, drenge? 1, 2, 3! Expelliarmus! Far, vil du have noget pik i Arnus? Jeg vil se! Mit øje! I mellemtiden, så har jeg fået et match på Tinder. Jeg kommer til at lide min far lige om lidt. Det er fandme hård hele vejen under her. What a bunch of pussies. Det er de der dukker, nej? Ja. To the fjæs. Det var alt for den video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk at I har smidt en stor fedt like. Jeg vil gerne sige stor tak til Guldborg, Olli og Moller for at være med i videoen. Der vil selvfølgelig være et link til deres Instagrams og Snapchats nede i beskrivelsen. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med, og så ses vi, igen næste uge. Ind til da så! Og ind til da så, jeg kan godt lide ramme lærer med. Pis! Åh, det kan jeg også!